Der er alle etniske minoriteter, der er alle religioner, der er alle farver og alle hårtyper. Alle kan få lov at komme, som de er. Og der er plads til at være sig selv. Og alt det der overfladiske med, ej, har du ikke dieselbukser på? Det er ikke det, det kommer an på. Hvis man har farvet sit hår skrigeren, så kommer der ikke nogen dumme kommentarer ud af det. Vi alle sammen, vi kommer godt ud af det med hinanden. Folk vil gerne vide mere af den kultur, som de selv møder i hverdagen. De har måske nogle andre synspunkter. Og det gør det jo spændende og lærerigt. Vi har forskellige meninger alle sammen. Og det respekterer alle fuldt ud.